Der er jo mange ting, der spiller ind på et godt arbejdsliv. Det er jo blandt andet meningsfulde opgaver og gode kolleger og en god chef. Og gode udviklingsmuligheder, når man er på arbejde. Og det synes jeg egentlig, jeg har her i styrelsen. Vi er en styrelse med kontor på tre adresser. Vi er her i Haraldsgade i København, på Jessens Mole i Svendborg og i Asylgade i Odense. Der er en åben atmosfære, og man kan være den, man er. Det er en arbejdsplads med rigtig højt til loftet. Man hjælper hinanden. På den måde er det sådan en god og generøs, synes jeg, sådan en solidarisk arbejdsplads. Vi har grundlæggende set tre kerneopgaver. For det første så bidrager vi med viden og indsigt i forbindelse med politikudvikling, forhandlinger og generel rådgivning af det politiske niveau. Så er vi også dem, der har dialogen og samarbejdet og implementerer de løsninger, der kommer fra politisk side. Og endelig har vi en meget stor driftsopgave, både i forhold til IT, SU og selvfølgelig i forhold til de mange midler, vi udmønter på området. Jeg tror, at rigtig mange medarbejdere får måske øje på vores styrelse, fordi at de er engageret i området. Det handler selvfølgelig om uddannelse, og det handler om forskning, og det handler om videnbaseret innovation. Så på den måde arbejder vi her i styrelsen jo med sådan nogle grundlæggende aspekter af det, der skal holde vores samfund sammen. Og det synes jeg afspejler sig i både kulturen og de mennesker, der repræsenterer styrelsen. Der er sådan en videbegærlighed og en knaldhøj faglighed. Vi sidder og godkender uddannelser til SU udlandet. Det er ikke fordi, vi sådan redder verden. Men altså, det er da en fed fornemmelse at vide, at man gør et eller andet for et ung menneske. Og vi har jo også et håb om, at de får noget inspiration udefra, som de tager med hjem til Danmark. Jeg tror for mig, at et spændende arbejde, det er et arbejde, der er meningsfyldt. Hvor jeg kan se pointen med det, jeg laver. Og det kan jeg i den grad, når vi uddeler midler til projekter, som unge har fundet på. Og laver noget, som de synes er fedt, og som gør en forskel i lokalsamfundet eller internationalt. Når jeg kigger her på medarbejderne i styrelsen, så er det en rigtig god blanding i forhold til alder og uddannelsesbaggrund. Der er mange forskellige opfattelser og ting, ofte der skal mødes og klikke sammen. Og det i sig selv, synes jeg, er vældig inspirerende og sjovt. De folk, vi har i styrelsen, er enormt dygtige. Det gælder fagligt, og det gælder i forhold til deres engagement og nysgerrighed og evne til at samarbejde tæt med vores interessenter. Kollegialt så griner vi meget sammen, og jeg synes, det er nemt at tage fat i mine kolleger, hvis jeg har et eller andet, jeg har brug for at spørge om hjælp til. En af vores vigtigste medarbejdere, han hedder Einstein. Det er vores personalforening. Og der bliver jo lagt store programmer for både løb og cykling og brætspil. Der er masser af sociale ting. Og så er der selvfølgelig i det daglige, hvor vi spiser frokost sammen, og man lige mødes ude ved kaffemaskinen og får en tår kaffe på tværs af kontorerne. En ting er, at man har et stærkt fagligt fællesskab, men det, at man også kan have et godt grin sammen, og man kan tage gas på hinanden, og man kan have en uformel tone. Det gør det sjovt at gå på arbejde, det gør også, når man måske i svære stunder har lidt lettere ved at gå hen til hinanden og hjælpe hinanden. Det gør, at man har en masse kontakter på tværs af organisationen. Altså, det er hurtigt at finde et sted, hvor man kan få hjælp. Jeg er enormt stolt af, at vi har en kultur, hvor vi er gode til at samarbejde på tværs af titler og hierarki. Vi har en god måde at tale med hinanden på, og man er altid velkommen til at komme forbi. Det primære ansvar ligger på mit bord. Og det synes jeg da helt klart er fedt. Så en gang imellem, så er det også meget rart at kunne give det til min chef og sige, kan du ikke lige være med til at træffe en beslutning her? Det meningsfulde for vores arbejde, tror jeg, både handler om måden, vi arbejder på. Altså, at man faktisk giver vist den tillid, at man følger sine sager til dørs. Men også, at vi kan se, at der er nogle effekter. Der er faktisk nogle konkrete resultater, hvor vi er med til at ændre og præge den verden, vi lever i. Thank you.